Hej og velkommen til Sanne Ville Family, Sannes hyggehjørne. Så blev det mandag, og vi skal ikke glemme hyggen, vi starter med at vende kalenderen. I dag er det mandag, og det er den 9. november i dag. Og hvis der virker lidt mørkt hen i stuen, så er det det også. Det er eftermiddag, og det er råkoldt udenfor, og klokken er 15.30, og Malle og Fia, de vil ikke rigtig hentes for klub og SFO endnu. De har skrevet, om de må blive til klokken, tror jeg, 4:15. Så det er jo dejligt, de er glade for SFO og klub. Ja, det er som sagt så dejligt, at Malle blev glad for sin klub i starten, men hun var helst hjem lige efter skole, men nu har hun fundet ud af det med nogle veninder over på klubben. Så det er jeg bare så glad for. Det er så vigtigt, at ens børns trives, og de sociale og alt det her. Så Thomas og jeg, vi tænker egentlig på at tage ud og handle nu. Så det vil vi gøre lige om lidt, og så vil vi have børn sammen her 16.15, så det er sådan set det, der skal ske på videoen i dag. Og Thomas og jeg, vi har været at gå her lidt tidligere i dag. Det er ikke lige så flot vejr som i går. I går var det helt fantastisk. Der gik jeg 8.000 skridt sammen med Stine. Så Stine kan jo ikke komme tilbage til England nu, alt det her er lukket. De tager ikke imod danskere, så der er lukket. Så det var lidt et problem med tøj, når hun kun har haft tøj med til en uges tid, men det går. Og vi må få det bedste ud af det, og det er jo noget værre noget med alt det corona. Det er jo rigtig trist med alt det corona, alt det med de mink og alt det. Det er enormt trist, men vi får det bedste ud af det, og vi er jo glade for at have Stine hos os. I dag ved jeg ikke, om Stine kommer hjem og sover hos os, ellers er hun velkommen. Hun har Amalies værelse, så kan hun komme og gå, som det passer hende. Vi nyder bare, når hun er hjemme, og pigerne elsker, når der er storsøster hjemme. De går aftentur sammen hver aften, og det varmer virkelig mit hjerte, når jeg ser de tre piger gå hånd i hånd ud i mørket sammen, for at kigge på julelys og gå nogle skridt. Og der er jo 20 års alders forskel cirka mellem Amalie Sofia og storsøster Stine. Så det er bare, ja, det er bare dejligt at se. Så men Stine, hun skal træne i Roskilde i dag. Hun træner jo hver dag, så jeg ved ikke, om hun så hos mig i dag eller hos Simone. Det skriver hun senere, men det er i hvert fald dejligt, at hun er hjemme, og hun er nok hjemme de næste par uger. Der er i hvert fald ikke lukket op til, at danskere kan komme til England endnu. Men nu vil Thomas og jeg, som sagt, tid at handle. Og inden da kan jeg jo altså lige vise, hvor fin stuen ser ud her. Pejsen og alt julepynten er ligesom jo kommet på plads nu. Så det er bare så hyggeligt. Det er rigtig hyggeligt, synes jeg. Jeg elsker jul. Jeg har ikke fået pyntet op udenfor endnu med julelys og sådan noget. Jeg startede indenfor, hvor jeg kan se, at der er en hel del, der har fået pyntet op udenfor nu med julelys. At mine forældre har, de har i hvert fald sendt billede. Kom så ikke, Carla Miller. Og Stine sagde i går, da hun gik tur, at der var en del i området, der også havde fået sat julelys op. Men vi har masser af tid den 1. december. Vi skal nok nå at få sat en masse julelys op uden foran vores hus. Og denne her julestjerne, det er en ny en, den købte jeg sammen med Stine, da jeg var i Lidl, og den kostede næsten ingen penge. Og den var jeg så glad for, at jeg fandt, fordi jeg har en anden en i sølv, men den er alt for tung. Kender I den her julestjerne for tung? Så den bøjer hele juletræet nærmest, så den der, den er helt fin og let i det, og den kostede ikke mere end 15 kroner eller sådan noget. Synes jeg faktisk er fint ud. Så er vi på vej ud. Ej, man kan se alt julelyset inde i stuen, skat, når man står her. Det er så hyggeligt. Har du fået hue på i dag? Ja, det er halvkoldt. Det er lidt halvkoldt. Ja. Det opdagede vi også, da vi var ude og gå tidligere, ikke? Der var jeg altså glad for, at vi havde hue på. Også mig. Men jeg tager ikke lige mit halseklæde på, for jeg synes, når vi skal ind og handle, er det tit, at man får det for varmt. Ja, okay. Det er rigtigt. Så starter hundene. Ja, det gør altid, når vi går. Altså, det er godt, vi ikke bor i lejlighed. Ja, det tror jeg altså, naboerne havde klaget. Ja, det er jo blevet træt af os. Uden tvivl. Så er vi på vej ud for at handle, og det er sådan lidt rockholdt i dag. Men jeg synes også, vinter skal være vinter. Altså, jeg har det faktisk sådan. Selvfølgelig var dagen rigtig smuk i går, da jeg gik med Stine. Og jeg nød, det var så smukt vejr. Men jeg har det også sådan. Jeg kunne faktisk godt tænke mig en december i år med frost og sne. Især når man ikke skal på arbejde og ud i trafikken. Vi arbejder heldigvis hjemmefra. Altså, det var ikke så sjovt dengang, man skulle på arbejde ud i vintertrafikken. Men når man er derhjemme, så er der altså ikke noget mere hyggeligt, end at se sneen daler ned. Og gå tur i sådan noget frostvejr. Det er længe siden, vi har kalket, synes
synes jamen, jeg. Jamen det savner du ikke også, at jo. Få nu en vinter i år med jo. Sne og frost, og man kan kælke med børnene og lave en snibboldskamp og alt det her. Jo, altså det er jo sådan, jeg husker min barndom og forbinder mine vintre som barn. Det var med sne. Ja, hos min søster og jeg, vi skulle altid ud og skovle sne. Vi synes så ikke, det var skide sjovt med. Men, det var da sjovt at rulle snemænd. Ja, det var det. Kasper, og især hvis det var en lille smule tøvejr, kan jeg huske, så var det meget nemt at lave en snemand. Ja, ja. Og jeg er faktisk rigtig glad for, at Thomas er med ud at handle i dag. Det er som regel mig, der handler. Og så gør Thomas jo så mange andre praktiske ting. Men jeg elsker også at handle, skal det lige siges. Altså, ikke så meget efter, der kom corona. Der har jeg ikke været helt lige så vild med at handle, vel Thomas? Nej, det er rigtigt. Som jeg ellers har gjort. Og jeg har heller ikke handlet lige så meget, fordi jeg stadigvæk synes, vi skal passe lidt på med at komme ud blandt for mange mennesker. Ja. Men ellers har jeg altid været rigtig glad for at handle og shoppe og alt sådan noget. Og finde ting at tage med hjem og forkæle min familie. Men i dag skal vi bare lige handle noget lækkert ind og måske en lille kage. Nu vi har gået tur i dag. Men jeg er glad for, at du vil være med ud at handle i dag. Jeg kan godt lide, når vi gør tingene sammen. Ja, det kan jeg også. Jeg tror altså, vi kommer lige i myldretrafikken. Ja. Det her er Jyllingecenteret, og det er her, vi plejer at handle. Og jeg tror, vi tager Kvickly i dag. Vi plejer at tage Netto derovre. Men jeg tror altså, i dag så tager vi Kvickly, fordi jeg skal have en kaosbærende og finde et rødt julebånd og sådan noget. Det er ikke altid lige nemt. Men der er så mange, vi er kommet lige ud her omkring kl. 16. Ja, det kan jeg da godt se. Der er proppen. Vi er jo lidt forventet med, at vi plejer at handle om formiddagen, hvor der ikke er så mange mennesker. Men ja. I dag har vi valgt at gå tur, og jeg har sovet længe. Jeg har byttet lidt rundt om. Jeg har byttet lidt rundt på nat og dag. Jeg sov faktisk først 2:30 i nat, skal jeg? Ja, det var det var lidt irriterende. Fordi så sover jeg helt op af formiddagen, ikke? Hold da op, hvor der mange biler her. Ja, det er helt vildt, skat. Vi er slet ikke vant til at være ude i myldretrafikken. Ej, det var vi skulle måske alligevel have handlet i formiddags. Ja, nå, vi får det bedste ud af det. Det er for sent. Vi skal alligevel hen og hente børn efter. Ja. Så fik jeg lige mit mundbind på her. Sikkerhed frem for alt. Og ja, så er vi klar til at gå ind i supermarkedet. Så fik du mundbindet på. Ja, det skal man lige. Det skal man. Sådan jeg har glemt det sidst. Ja, det var ikke så godt. Nej. Nej, men sådan er det. Vi har vendt os til det nu. Så har jeg fået hattehår, eller hvad? Nej. Så står vi lige her i Kvickly, og jeg skal altså lige vise jer de fineste blomster her. Prøv at se de her træer. Jeg tror, det er spøgelsestræer. De er sådan lidt lilla og sølv med glimmer i. Jeg synes, de er så flotte. Og hvad har vi valgt, skat? Vi har valgt lidt i sølv med glimmer. Lidt mere vedlige, ikke? Ja, det er så flot. Det er ikke sikkert, man kan se det glimter, men det gør det altså. Mm-hmm. Nå, nu skal vi også ind og forhandle, inden vi skal hente børn. Sådan her ser det ud. Man kan nok ikke se de glimtre, men det gør de altså. Så fik vi handlet godt ind igen. Det gjorde vi. Alt muligt lækkert. Og rødvin og cola og lækkert brød. Og det der træ, det hedder altså ikke spøgelsestræ. Nej, det hedder med... Noget med C, ikke også? Og et eller andet. Ja. Protein, eller? Ja. Nu skal vi lige bære og have noget lækkert kage, og så hente børn. Prøv at se de donuts der, Thomas. Hvad skal vi vælge? Jeg synes, de ser nogle ret gode, de der frasier, de ser. Så fik vi da lige tømt helt bæren, Thomas. Det gjorde vi, og helt kvikke også. Så skal vi hjem og hygge. Ja. Er du klar, hvor meget kage jeg har købt? Ja, tak. Jeg har købt så meget kage. Okay. Og prøv lige at se det her træ. Er det ikke flot? Jo. Kan I se, der er glimmer i? Hvad så, Malle? Nå, nu tror jeg faktisk, vi skal slutte denne her video af. Så fik vi hentet børn. Malle, kan du lige sige hej? Så nu vil vi køre hjem og hygge og spise nogle af de dejlige kager. Men tak, fordi I så med på denne her video. Hej. Hej.